Man. Jeg vil beskytte det hjemlige erhverv og have masser af guld på kistebunden. Og monopol er vejen frem. Dit lands velstand, det afhænger ikke af, hvor meget guldbeholdning du har. Nej, det handler om, hvor meget det kan producere. Hvad med vores hjemlige erhvervsliv? Så det, min gode ven, er svaret frihandel. Jeg skal kunne sælge sine produkter på det internationale marked. Den konkurrerer med de andre lande. Det, min gode ven, det er, at I skal fokusere på arbejdsdeling og specialisering. Bare se her. I stedet for at arbejde og producere hele chokoladen, skal den enkelte arbejder specialisere sig i de forskellige led af produktionen. De andre arbejdere specialiserer sig i andre ting, hvilket betyder, at hver enkelt og hver især bliver gode på netop deres område af produktionen, og det fører til øget produktion. Nå, okay. Dette skal ikke kun foregå på hver enkelt fabrik, men derimod på alle. Resultatet vil øge velstand. Og endnu bedre, hvis det kan foregå på en arbejdsfordeling mellem de forskellige lande, vil hvert land producere det, de er bedst til. Dermed vil der blive øget produktion og velstand i alle lande. Det kan jeg godt se, Anders Schmidt. Nu vil vi producere meget mere chokolade. Det var så lidt.